Jane, du fik en af yndlingsgrøntsagerne til Milke, nemlig porre. Hvad har du lavet med porre? Jeg har lavet porre med porre. Porre med porre? Ja. Det er umuligt at læse, hvad der sker inde i hovederne på dommerne, når de smager på retten. Jane, jeg synes, det er en super flot ret at se på. Jamen, det er jo dejligt at få at vide, men nu er anretningen jo ikke alt. Så jeg venter lige med at blive alt for glad til at høre, hvad I synes om smagen. Jeg ved, du er ikke lige så tosset med porre som Jacob og jeg. Og hvorfor er det, du ikke er det? Jeg synes bare, at den er strenget og løgagtig. Og... Prøv at høre, du siger det helt rigtigt. Og de der strenge, hvis man laver en puré her, det du gør, det er, at du kunne lave en rigtig flot porrepuré, men du kommer kartofler i. Og det, der sker, det er, at du gør det en lang puré. Så bliver den så lidt mere tapetklisteragtig, fordi den bliver lang. Ja. Det er selvfølgelig skide irriterende, men altså, jeg var forberedt på det, så værd er det heller ikke. Den her tallerken viser, at du ved en masse om mad. Nu skal du bare lære at håndtere og tøjle de her råvarer. Og porre er ikke nemt. Jane, jeg synes, det er rigtig dejligt at se sådan en ret her. Fordi det er svært, det du har kastet dig ud i. Det er heller ikke lykkedes helt for dig. Men det er visuelt. Det er det virkelig imponerende, det der ligger på tallerkenen. Du har ikke bare lavet en ting med porren, du har lavet en del. Den her friterede porre, den er lykkedes super godt. Mør, velsmagende, sprød. Ja, det er så dejligt at få at vide. Tak for mad. Tak for det. Natasha, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en aubergine curry med rustik chapati. Du kan få den der. Tak, ja. Jeg er spændt på at høre, hvad det vil sige. For det meste, når danskere arbejder med krydderier, så arbejder vi inden for nogle meget snævre spektrum, hvor vi kommer til at lave lidt de samme ting. Vi kommer til at samle krydderierne lidt på den samme måde. Det er så befriende at smage en fuldstændig enkel og undselig grøntsag, udsat for et præcist krydderibombardement, som det her det er. Det smager virkelig af de her krydderblandinger, man får frem ved at arbejde med mange forskellige ingredienser. Det synes jeg er virkelig flot. Sådan. Jeg synes, din ciabatta, den er til den tørre side. Ja, jeg ved det godt. Men det, der foregår i skålen her, det er vidunderligt. Aubergine, når jeg kigger på de 8 grøntsager, så er det nok den, der er sværest at håndtere. Og Natasha smager fantastisk. Gode konsistenser, masser af varme i munden, masser af krydderier. Der er balance i din ret. Den rigtige, kan man sige, tilberedning på det. Så det ikke bare er blødt, der er også stadigvæk noget struktur til stede. Det er fantastisk. Jeg vil også gerne have, at auberginen skulle komme til sin ære ved at være i den ret. Tak for meget, Natasha. Velkommen. Troels, jordskokker. Ja, Det ligner ikke en saltret. Hvad har du lavet til os? jeg har lavet en jordskokke is med en crumble. Din is, den smager rigtig godt. Der er vi på samme hold. Jeg kan også godt lide, at man river jordskokkerne og kommer i, og lader den trække så meget som muligt. Så jeg kan godt lide, at du har holdt dig til sødmen, hvor jeg er glad for, at du ikke har jappet alt muligt i yuzu, eller citron, eller lime, eller orange. Helt fin smag af jordskok. Sådan en sødlig, næsten nødagtig tone. Troels, flot is. Du laver en crumble, som støtter godt op om den, uden at gå ind og overtage noget, så får du lidt frugtig pif fra hindbærene, en lille smule parfume fra skallen på citronen, og så får du lidt crunch og lidt ekstra nød fra mandel. Nej, det er jo fedt. Pissegodt. Det er jo det, jeg gerne ville have, at den skulle være. Så det er mega fedt. For mig der er det her 2 elementer. Hvis jeg stod og havde 45 minutter, så ville jeg altid i det hoved sige til mig selv, der skal minimum være 3 elementer. Det kunne godt have været det 3. element. Tak for det. Tak for meget, Troels. Velkommen. Retter skilt sig ud. Natasha og Troels vil træde et skridt frem. I 2 lavede de bedste retter. Jeg havde egentlig troet, at det var mig og Natasha. Den der videre til i morgen, det er... Det kan gå 50-50. Den er meget 50-50 her. Natasha.
Natasha, en smagsbombe. Virkelig en imponerende ret. Tusind tak skal du have. Fint, så tager jeg bare en eliminering igen. Det er ikke noget problem. Det har jeg gjort masser af gange. Men Troels, vil du være din ret? Det var vi faktisk også imponeret over. Det vil vi gerne honorere. Okay. Så du er også videre til mig. Kom herop. Okay, det er sådan. Sådan, mand! Det er så vigtigt, mand! Det er det er så dejligt lige at skulle op og så i de køkkener der igen. Så bare kunne få lov til at komme op og sidde der og kigge på de andre, der laver noget mad. Jane, Peter og Mia Maja, I befinder jer nu i elimineringsrunden. Og der gider man ikke at stå, fordi der er nemlig kun 2 pladser videre, og en af jer er ude af Masterchef. Når den her konkurrence er slut, hvad bedre til at afgøre dysten end en hemmelig boks? Jamen, jeg er så nervøs. Ikke nok med eliminering, men så er det også med en sort boks. Skal vi prøve at se, hvad den gemmer på? Så under kassen, der ligger der en stor ribeye, der ligger persille, der ligger kartofler og nogle flotte skalotteløg. Jeg er rimelig fortrøstningsfuld. Jeg tænker, at man kunne lave sådan noget bøf banæs-agtigt. Jeg ved, jeg kan lave banæssauce, så det... Jeg kan allerede høre panden syde, gryden koge, men I skal tænke retter ud fra de 4 ingredienser, der ligger her, som I kan servere i en kold anretning. Kold servering alligevel. Det er spændende. Den havde jeg ikke set komme. I skal bruge dem alle sammen. Det er udfordrende. Ikke just det, ingredienserne ligger op til. Det gælder bare om at få alle de tanker, jeg havde i hovedet, ud, og så må jeg bare starte forfra, og så tænke, hvad kan jeg bruge det her til kold? Og hvorfor har vi så gjort det? Det er selvfølgelig for at få jer til at tænke ud af boksen. Spisekammer, det er åbent under hele konkurrencen. Og vi har givet jer 40 minutter. De 40 minutter starter nu. Jeg starter med at løbe ned og hente en grillpanden, og En lille smule område. Tak for mad. min mavefornemmelse er ikke særlig god. Peter, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet et stykke smørbrød med ribeye, kartofler og persillemayonnaise. Min bekymring er, om det er for simpelt, om det er måske lidt for rustikt. Peter, her er vi ude i en ret, hvor der helt sikkert er et fuldstændig klart koncept. Det er smørbrød, og det er også et smørbrød, som ikke ligger op til at være lunt. Så virkelig en god tanke. Fedt. Du kunne med fordel have lånt lidt syre over for Janes ret, fordi mayonnaisen mangler syre, kødet er fedt, kartoflerne, brødet, smøret, alle de her ting, det arbejder lidt i den samme, lidt fede genre. Peter, jeg synes, det er godt grebet, det at du vil lave et stykke smørbrød. Jeg synes, det er flot at gå med sådan en idé. Jeg synes, det smager godt, men man kunne have lavet en pickles til det. Carpaccio oksekød med tunsovs. Og det er at tage lige lidt af det hele, ikke? Jo. Retten sammen, men jeg har smagt alle elementerne og plejer... Og det er koldt. Du har de syltede løg med og kartoffelchips, så man kan ikke sige andet end, at du har i hvert fald brugt alle de ingredienser, du skulle på at løfte en lille smule. Hvis det er det værste, du kan sige, så tror jeg står meget godt. Det er tydeligt, hvad konceptet er for det, du har lavet. Tak. Tak for mad. Alle har fået super god kritik. Jeg tror, det er nok mig, der trækker billetten i dag. Vi bad jer om at tænke ud af boksen. De 3 retter, vi har fået, smagt rigtig godt. Vi skal finde ud af, hvem af jer vi kan sende videre som den første. Det er dig, Mia Maja. Yes. Det er så vigtigt, mand. Meget klar idé, Peter. Og Jane, din, der skulle vi lede lidt mere efter, hvor er det her, det bliver til en kold ret. Definitionen på en kold ret, hvor man som spiseren forstår det. Jeg har det af helvedes til lige nu. Jeg ved ikke, om det kommer til at briste eller hvad det her. I sidste ende, det vi har lagt vægt på, det lå ret meget i opdraget. Hvem havde den bedste plan, og hvem udførte den bedst? Det betyder bare alt for mig at være her. Masterchef er bare en kæmpe drøm for mig. Det gjorde du, Peter. Det er løgn. Derfor er du videre. Jeg er
sindssygt glad og lettet. Jeg var 100% sikker på, at jeg skulle trække billetten i dag. Vi bliver nødt til... Jeg har mødt en masse dejlige mennesker og fået lov til at lave noget dejlig mad, og så har jeg også lært en masse.